Hjertelig velkommen til Statens Museum for Kunst. Mit navn er Rasmus. I den her serie af videoer vil vi gerne invitere med på kunstrejser. Herinde på museet der har vi nemlig 700 års kunsthistorie, som vi kan rejse i nord, syd, øst og vest. I dag vil jeg gerne invitere med ind i drømmen om fjerne verdener. Her står, hvad der kunne ligne 2 telte. Hvis vi sådan går rundt om dem, kan vi se, at de har sådan en firkantet form, sådan en streng geometrisk arkitektur. Og de er ligesom opbygget det her metalstel, og så omsluttet omkring det, der er det her farverige, mønstrede hvede tæppe, der bliver til den her slags vægge og en form for døråbninger. De 2 telte her danner til sammen et værk, der hedder Afrikaners Hus. Det er skabt af den danske billedkunstner Ragnar Brace i 1981. Hvis vi kigger godt efter, så har teltene faktisk hverken nogen top eller bund. Det er sådan egentlig ret upraktisk, og jeg kan næsten ikke rigtig forestille mig et sted i verden, hvor du ikke har brug for et telt, der på en eller anden måde afskygger for skiftende vejrforhold eller holder ubudne gæster væk i alle mulige afskygninger. Men i stedet for telte kan vi måske så mere tænke konstruktionerne som en form for afskærmninger. Så sådan en form for rum, man kan trække ind i og lukke verden ude og være alene. Væveriet er sådan til en helt egen håndværksmæssig fortælling i Ragnar Braces arbejde. Hun byggede nemlig selv den væv, hun arbejdede på, og desuden så både spandt hun og indfarvede hun det garn, som hun benyttede sig af. Braces interesse med væveriet, det var en måde at forsøge at frisætte farven til noget materielt, simpelthen at gøre farven håndgribelig og fysisk. Tillæringen af væveriet som håndværk, det lærte Brace på forskellige museer, men altså også i gamle bøger, hvor hun sådan stødte på væveriets lange historie med særlig udspring i sydamerikanske og mellemøstlige håndværkstraditioner. Det her det kaldte hun for arven fra vores forfædre. Man kan også sige formødre, hvis man skal være lidt mere korrekt. Man kan også se det her i værkerne, hvor hun har benyttet sig af det, der hedder skytteteknikken, som er sådan en universel teknik, der er så gammel, at den knap nok kan tidsfæstes. Og samtidig kan man heller ikke geografisk basere den, da man kan finde den i væverier over hele verden. På trods af, at Braces rejselyst var rigtig stor, så besøgte hun faktisk aldrig nogensinde de her steder, som hun lærte om i bøgerne og på museerne. Kun en enkelt gang som ung studerende, der var hun på en studietur til Tyrkiet, men ellers så foregik de fleste af hendes rejser i hendes drømme. Brace talte nemlig selv om, at virkelig oplevelser meget sjældent kunne leve op til de meget store forventninger, som hun havde i hendes hoved. Så i stedet for, der brugte hun væveriet som en måde at rejse i tid og i sted. Og jeg synes også her i værket, at man kan mærke dels den afrikanske associationer, som både kommer frem i værkets titel, men altså også i værkets mønstre har Brace talt om, hun har været inspireret af afrikanske masker. Ydermere kan man også se de her rumpeformer, som er i mønstret herover, som egentlig også kan associeres til beduinsk væveri, som Brace også selv var meget inspireret af. De her forestillinger og drømme om ikke-vestlige kulturer, det kan i Braces arbejde virke empatisk, men historisk set kan det også være en del af sådan en problematisk hierarkisering. Det ser vi for eksempel i kunsten, hvor vestlige billedkunstnere har skabt meget stereotypiske og unødvendigt eksotiserende fremstillinger af orientalske folkefærd. Det vil så sige folk fra Mellemøsten og Nordafrika og Asien. Og det er altså kunstnere, der på samme måde som Brace aldrig har besøgt de her steder selv. Men Braces interesse i de her ikke-vestlige vævningstraditioner kan måske mere siges at være et interesse i at skabe globale tilhørsforhold, der går på tværs af tid og landegrænser. Et meget empatisk projekt modsat de her vestlige billedkunstnere, som måske mere er interesseret i at misbruge andres kulturer for at hæve sin egen. Braces drømmerejser handler derfor mere om at blive inspireret af og klogere på andre mennesker, frem for at se ned på dem. Og i virkeligheden forsøge at fremsætte en verden, hvor det ikke er forskellene, der adskiller os, men lighederne, der samler os.